Intet morgenbord uden en ny dag på Diablo. Og så har jeg fornøjelsen af at byde godmorgen og velkommen til Hans E. Nyfjord, der er operativ chef for Beredskab Fyn. Godmorgen og velkommen i studiet. Ja, godmorgen og tak. Og jeg skal jo altså lige sige, at det her det handler om en beslutning, der er lavet politisk, men som vi borgere i virkeligheden jo kun får glæde af, selvom samtidig der spares penge. Det var sådan en kludret måde at få sagt, at det skal handle om Beredskab Fyn. Kan du ikke lige starte med at forklare sådan helt kort, hvordan var det før? Hvordan opererede I før den her ændring i 1. januar? Jamen før, der var det jo sådan, at hver kommune havde sit eget kommunale beredskab, og det har jo altid fungeret, eller historisk har det fungeret rigtig godt, og det har jo været sådan, at man rykkede ud til de hændelser, der skete i kommunen. Det havde man en politisk idé om, at det ville man gøre bedre og billigere, og derfor indgik regeringen et forlig med KL, hvor man skulle samle beredskaberne i 20 nye enheder. Og på Fyn blev det så til, at vi har samlet 9 kommuner, hele Fyn foruden Middelfart, og så Langeland og Ærø. Og tesen er, at vi skal kunne levere den samme service. Vi skulle gerne kunne gøre det en lille smule bedre. Og så er der en stor synergi i, at vi kan finde den her potentielle besparelse i Beredskab Fyn. Og tit, når man hører om, at der skal spares penge og ting skal slås sammen, så betyder det forringelse i servicen. Jeg ved, jeres ambition i hele det her, det har været, at folk helst ikke skulle opdage, at der skete noget faktisk. Ja, det er jo sådan lidt atypisk at arbejde på noget, som vores borgere egentlig ikke skal mærke og lægge mærke til, men det er korrekt, at vi skal levere den samme service, og vores mål er at levere en service, der er en lille smule bedre end det, vi gør i dag. Velvidende, at vi skal honorere en besparelse på 6 millioner. Og så begynder det at gøre ondt, fordi når der skal spares penge, jamen, så er der jo ting, der ikke bliver ved med at være, som de har været før. Og så går det hen lige pludselig at blive kildent og bliver politisk, men det, som du jo i hvert fald kan fortælle noget om, det er sådan rent praktisk, hvad I gør ved sagerne. Nu hørte vi om, hvordan det var før. Hvad er så det nye? Jamen, det nye det er jo, at hver af de stedlige kommuner har jo haft en egen beredskabschef. Og det er vi jo gået væk fra, i og med Beredskab Fyn er en samlet enhed i et nyt selskab, et såkaldt paragraf 60-selskab. Og der er nedsat en bestyrelse, og der er nedsat en beredskabsdirektør, og så den her organisation, som vi er en del af alle sammen. Det betyder, at de her 9 kommunale beredskabschefer, de er jo egentlig afskaffet og erstattet af en ny. Så organisatorisk har vi kunne vinde en besparelse på cirka 1 million med dem. Og nu skal jeg sige, det er jo altså folkevalgte politikere, der sidder i jeres bestyrelse. Altså det er borgmestrene for de respektive kommuner, der sidder i bestyrelsen. Og du har tidligere været jo fra Nyborg, og du har så fået ansvaret for det hele. Ja, jeg har jo fået ansvaret for alt det operative, og jeg kom jo som sagt fra Nyborg som beredskabschef deroppe, og havde jeg også med myndigheder og alle de andre opgaver. Nu kan jeg sådan hellige mit arbejde til det operative, og det er jo mit hjertesbarn at finde ud af, hvordan kan vi få det her til at fungere bedst muligt på Fyn. Jeg er jo stærkt optaget af at finde de synergier, der kan være i et nyt selskab. For eksempel med, at vi kører med den brandbil, der holder tættest på, hvor skaden sker. Jeg skulle til at sige, fordi selvom man kan se et eller andet sted, så er målet jo, at borgerne ikke skal opdage det. Så på sigt, når systemerne er kørt ind og virker, så er forudsigelsen jo altså, at det faktisk, på trods af besparelser på 6 millioner, vil give bedre slutresultat. Ja, det håber jeg. Vi vil også have områder, hvor vi kommer til at kan mærke, at der sker noget i forhold til Beredskab Fyn. Der vil vi jo forholde os meget nøgternt til at analysere på, hvordan kan vi honorere et serviceniveau derud til. Men sådan den primære del, der vil det være, at borgerne vil opleve, at vi møder frem med overlegen styrke hurtigere, end vi har gjort historisk. Det er at finde de her synergier, hvor gør vi det bedst, og inden for mit fagområde på det operative, der er vi jo stærkt optaget af, hvor brandbilerne holder hen, hvad for nogle brandbiler har vi holdende på hvad for nogle stationer, og hvordan får vi de her ting bragt i spil. Det vil sige, vi arbejder rigtig meget med at finde noget dynamik i vores udkald. Hvis vi har en ildløs i eksempelvis op ved Nyborg ved Ullerslev, jamen så har der historisk set været et meget formelt samarbejde mellem Kerteminde Kommune og Nyborg Kommune om, hvad for en brandbil skal der køre til en ildløs i Ullerslev. Der har det så været i den vestlige del af Ullerslev, der har det så været Langeskov, der kører ind, og så tilgår der så en brandbil fra Nyborg også. Det er nogle af de synergier, vi har vundet ved det her i dag. Der kan vi gøre det uden alle det her formalia, aftaler osv. Der er det sådan set bare, at vi fortsætter med den aftale, man har haft i dag. Så det serviceniveau, at borgerne har haft i
Ullerslev, det er det samme, men der er ikke alle de her formalier bagvedliggende, som vi skulle sidde og operere med på det administrative hver eneste dag. Så det har lettet vores arbejde. Derudover så vil vi jo også kunne opleve ved Ildløs, der ligger mellem nogle stationer, at der vil man kunne trække på brandbiler fra forskellige stationer, hvor man måske tidligere har kun trukket på en brandbil fra en enkelt station. Så vil man sige, her der kan vi tage den her automobilsprøjt og en vandtankvogn fra en anden station, og så måske sådan en hurtig slukningsenhed fra en tredje station. På den måde så vil vi kunne få et samarbejde ude på et skadested for tre brandstationer med en indsatsleder for det område, der nu er indløs i. Men faktisk til at spørge, hvorfor I ikke gjorde det for lang tid siden? For det virker da rigtig logisk. Jamen, det er jo rigtig logisk, og det er også noget af det, at vi har fortalt vores politikere, at der er en rigtig stor synergi i det her. Og det har jo været vanskeligt tidligere, fordi at hver kommune har haft deres eget beredskab, og der har vi været afgrænset af vores kommunegrænser imellem hinanden, og vi har siddet og driblet med tingene, ikke sådan isoleret i vores kommuner. Selvfølgelig har vi noteret os, hvad man har gjort i nabokommunerne, og har haft lidt samarbejde på kryds og tværs, men vi har sådan kæret meget om, at vi skal servicere borgerne i vores kommune med det brandslukning, vi nu har købt fra en eventuel underleverandør. Men det er jo ikke nogen hemmelighed, at det her også er en spareoperation. Det er en spareøvelse udsprunget af et forlig af regeringen lavet med KL, sådan lidt historisk set, hvor forsvarsforliget dikterede, at vi skulle spare op til 125 millioner i de kommunale beredskaber. Udsprunget af det og omsat til virkeligheden betyder det, at Beredskab Fyn skal honorere en besparelse på 6 millioner. Og sådan meget kort fortalt, så betyder det, at vi i forbindelse med vores anbefalinger til de 9 kommunalbestyrelser har anbefalet, at man sparer 1 million på administrationen, altså i forhold til tidligere. Altså det er ledelsen i virkeligheden? Det er på ledelsen eksempelvis. Ja. Det vil sige, at der er nogle beredskabschefer, der ikke er beredskabschefer mere. Nogen har valgt at træde tilbage på pension, og nogen er blevet omplaceret i nye stillinger i kommunerne osv. osv. Så det betyder, at vi har fundet et potentielt besparelse på den. Derudover skulle vi finde 1 million på myndighedsområdet, altså forebyggende arbejde. Og det er jo i forhold til, at man går nogle brandsyn og laver de her virksomhedsbesøg, laver noget brandteknisk byggesagsbehandling, der skulle vi finde 1 million også. Og det er igen noget, at vi bliver nødt til at se på, hvor kan vi finde hen. Der er noget omkring medarbejderstaben, kan vi lave noget optimering af vores brandsyn osv. Der har vi så også ved en naturlig afgang lykkedes os at finde en million. Og det vil sige, at det er altså ikke ved, at der bare er færre brand... inspektører. Ja, nej. Ja. Ja, vi står faktisk i en potentiel udfordring nu, at vi er kommet så godt fra start, så vi står og skal ud og ansætte nogle nye medarbejdere til det forebyggende område. Og det er jo noget af det, hvor synergierne også kommer frem, at vi får nogle nye friske input fra nogle medarbejdere, der kan ansættes i Beredskab Fyn. Så det betyder ikke færre brandhævelser, det betyder ikke altså færre opmærksomhed, det betyder bare, at I har omlagt arbejdet? Vi har driftoptimeret. Vi kigger på, hvor skal vi lægge vores energi, hvor skal vi bruge vores ressourcer bedst muligt. Det kan godt være, at vi går brandsyn en gang om året i en kirke eksempelvis, at det har givet meget god mening i forhold til den lovhjemmel, der har været på det historisk set, men at der nu bliver åbnet op for, at vi kan gå ind og differentiere de her brandtilsyn. Så kan man godt forestille sig, for eksempel i en kirke, at man siger, nu laver vi kun brandtilsyn herude hver andet år. Mm. Det er et eksempel, men det kunne være det, at man går ind og kigger på, sådan meget konkret. Og så skal I finde de sidste 4 millioner, for det giver 6 millioner. Og det er din butik, de har fundet? Ja, det er korrekt. Dem skal vi finde inden for mit område. Og det er jo lidt en udfordring, fordi jeg kan jo ikke lade være at køre til en ildebrand, og så bare lade den brænde ned. Jeg bliver jo nødt til at fastholde den udrykningsstyrke, vi har. Jeg bliver jo nødt til at fastholde en kontrakt med en underleverandør på, at vi får kørt til ildebrand. Vi har sat forskellige tiltag i værk. Vi er ved at lave et udbud på vores faldkontrakter i Nordfyn og Svendborg og Nyborg Kommune, og den vil være klar til, at vi udruller den nye kontrakt her per 1. juli. Og der har vi naturligvis en forventning om, at de bydende, de honorerer en del af den besparelse, vi skal finde. Derudover kigger vi også internt, hvor kan vi omlægge vores opgaver. Er der nogle opgaver, vi løser, som ikke skal løbes fremadrettet? Og i det hele taget er vi meget optaget af at arbejde mere effektivt og smartere. Og det vil sige, at det er altså en proces, der har stået på 14-15 måneder. 1. januar gik I for alvor sådan en gang. Hvornår tror du, I er færdige? Hvornår kører alt bare, som det skal? Jamen, man kan sige, at det strategiske niveau, det har vi jo arbejdet rigtig intens på, og der har vi nået rigtig langt. Jeg vil sige, at vi er ved at være i mål. Nede på sagsniveau og sagsbasis, der har vi stadigvæk brug for, at vi får råderum til at justere, og jeg vil forvente, at vi er sådan rigtig godt på vej, når det her år er gået. Og så man kan sige, at den her medarbejderkultur, der skal dannes i det nye Beredskab Fyn, hvor det er ni kommunale medarbejdere, der mødes et sted, der vil jeg forvente, at kulturen, det vil tage noget tid. Altså, der snakker vi år.
Og jeg skal bare sige her til sidst, at jeg tager altså rigtig trygt om natten, for jeg kan jo mærke, hvor engageret du er i dit job, og det er jo dig, der i sidste ende har et stort ansvar for, at tingene fungerer her på Sydfyn også. Ja, det er korrekt. Det er helt rigtigt, og jeg vil sige, at jeg sover også rigtig trygt, og jeg bor også inde i slukningsområdet her for Radio Diablo, så det er jo rigtig fornemt, at I har den opfattelse af, at serviceniveauet fortsat er rigtig godt. Og det sagde altså operativ chef, beredskab Fyn, Hans E. Nyfjord. Mange tak for besøget. Velbekomme.